Prøv at se, der sidder en mand deroppe. Er der sindssygt, mand? Der sidder sgu en oppe på taget, ja. Ja. Hold da kæft, han er sgu da ved at komme i klemme, ham der. Jeg tror bare, han skal se at få det der isolering ned. Jeg tror nok, han skal til at få løftet sokkerne af ham der. Det er med, men der er ingen fremtid i at være der. Det er sten sikkert. Fy for satan. Nu kommer kranen. Nu bliver han reddet. Han har det stramt om der. Jeg tror, han vil hives ned i kranen. Jeg tror, han springer lige om lidt, dog. Det her, det er forsyster. Hold da helt kæft. Nu vil han eddermame mig gerne ned ham der. Han tager den bare i strækt arm. Ja. Hold kæft, mand. Og det er hårdt nok gået, det der. Er du sindssygt? Han har det stramt i sokkerne, ham der. Hos marshmallows. Er du gal, mand? Se, du har fået drejet ham væk for helvede, mand. Har du ham? Hvor kraftedeme han holder fast ham der. Det ser eddermame vildt ud. Han gemmer meget om. Det var da sidste øjeblik, han kom væk derfra, du. Prøv lige at se. Hold da kæft, mand. Han har det vildt. Hold nu fast, for fanden. Ej, lad ham da falde for helvede. Nej, for fanden. Hold da kæft, han kæmper for det, mand. Det er bare en polak, mand. Ja, men alligevel. Hold da helt kæft, mand. Prøv lige at se en gang, mand. Det hele er opslugt af flammer nu. Han havde ikke 10 sekunder mere at lege med deroppe. Og det ikke Johnny Kill, der kom der? Det er fucking vildt, mand. Jeg skal ud, mand. Nej, vi kører ikke ind, mand. Lige om lidt, så vælger den ind med brandbiler, så skal vi ikke holde i vejen, James. Ja. Du vil se, Johnny kom der og holder derovre. Ja, det ser eddermame vildt ud, der. Han er sindssyg, mand. Hold kæft, han var heldig, ham der. Han var rigtig klog. Det var eddermame heldig, den kran, den stod der. Hold da kæft, mand.